Halløj, halløj, og velkommen endnu en gang her ind i Pet Simulator, hvor jeg som altid simpelthen spiller ind på min egen VIP-server. En VIP-server, som du også kan komme ind og spille på, hvis du er inde på min Discord. For på Discorden er der et link til den her VIP-server og til alle mine andre VIP-servers øvrigt. Og linket til Discorden, det finder du i beskrivelsen. Ligesom vi plejer, men lad os bare komme i gang, for der er heldigvis kommet endnu en update til det her helt fantastiske spil. Og hvem er det, der løber rundt der? Det er Sila00971. Hej Sila00971. Jeg synes, du skulle overveje at få dig en ny trøje. Jeg vil anbefale designet, jeg har. Det er et awesome fedt design. Smag like-knap, hvis du også synes, det er et awesome fedt design, min trøje har. Den ser mega fed ud, altså. Den. Og så har jeg fået jernhat på, og jeg kan ikke huske det. Jeg på et eller andet tidspunkt, så var det var noget med en kode på Twitter, eller man kan redeem og sådan noget, og så kunne man få sådan en mega fed jernhat. Og det passer meget godt med noget af det, der kom i updaten, fordi der er kommet en update. Det er ikke de største ting, der er sket, men én ting er sket, som virkelig har været savnet her hos gode gamle Svig, nemlig omkring hatte. Nu kan man nemlig trykke herop, og så kan man sige toggle multi-delete, og så kan man klik. Nej, ikke, det er sådan, ikke sådan der. Klik. Jeg tror, vi skal gøre det fra venstre mod højre. Og så kan man gå herop, og så kan man sige confirm. Og så kan man sige ja. Og så har vi slettet alle de her hatte her. Og det er virkelig nice, fordi at jeg synes, at det der med, at vi blev enige om, det var den her vej, så skal vi jo gøre den her vej. Det der med, at man skulle sidde og slette hver enkelt hat, og man får virkelig mange skraldhat, det var virkelig nederen. Noget andet er så, at hatte i dag, de er så lidt værd, så jeg gider faktisk ikke lige at bruge tid på dem. For hvis man kigger på statsene på hatten i forhold til statsene på ens pets, så betyder det ingenting, om de har hat på eller ej. Så derfor så er det ikke noget. Indtil de kommer med et højere tier hatte, tier 6, 7, 8 stykker, så tror jeg faktisk ikke, jeg gider at bruge tid på det. Hvad er det her for noget? Rainbow Pets Limited Time. Ah, okay. Man kan i en begrænset tid for Robux købe Rainbow Pets. 325 Robux for et Rainbow Pet. Jamen, jeg ved ikke rigtigt. For jeres skyld, er ikke fordi... Og hvad er det her? Og det er Deluxe Pets. Okay, det kan ikke lige... Det kan godt være, der er kommet nogle... Nej, til tier 12. Det har vi nok kigget på. Jeg kan ikke huske det. Vi bruger... De er jo skrald i forhold til dem, vi har jo. Men vi køber lige et enkelt Rainbow Pet lige om lidt, tænker jeg. Fordi... skal vi se engang? Eller skal vi lade være med det? Det ser ikke ud som om, at de her Rainbow Pets, vi kan få... Nej, det gør vi ikke. Vi kan se, hvad der er for nogen. Det giver ingen idé. Det giver ingen mening at købe Rainbow Pet, fordi de vil være dårligere end de pets, vi har. Vi kender udmærket godt. Vi har haft nogle af dem der i Rainbow Pets. Men lad os lige prøve at se engang, hvordan ser det egentlig ud. For det er et par dage siden, jeg spillede sidst. Jeg har 47 pets ud af 100 lige nu. Og I kan godt se, at jeg har fået en hel del Golden Pets. Jeg har også fået en del Rainbow Pets. 1, 2, 3, 4... 5 Rainbow Pets faktisk. Den er så skrald, så selvom det er en Rainbow Pet, så er den ikke engang med i blandt dem, som jeg bruger. Skal vi lige se en gang? Jeg tror faktisk, vi skal tage dig væk, fordi du er put back. Sådan der. Kan vi gøre... Nej, vi har ikke nok til at gøre det for Rainbow. Vi skal have dig frem i stedet for take out. Sådan der. Så har vi den stærkeste opstilling. Det er dejligt, at de bliver sorteret i en rigtig rækkefølge. Så vi har stadigvæk den der, jeg fik der på 5,5 millioner. Det er stadigvæk mit bedste pet. Og det er jo helt vildt sindssygt. Men ellers så synes jeg egentlig, det er en meget god besætning, jeg har. Jeg har spillet, og jeg har fået en masse pets, og jeg har prøvet at lave Rainbow Pets, og ud af det. Og jeg er tæt på at kunne lave nogle flere. Men nu er der selvfølgelig kommet en opdatering, og sådan er det altid med det her spil. Og det er lige præcis det, vi har ventet på. Vi har ventet på en opdatering. Nu skal jeg lige se en gang her. Moonbase, det er jo den, jeg vil trykke på. Moonbase, bingo banko. Så er vi på Moonbase. Og skal lige se en gang, hvis vi nu... Vi kan lige så godt sætte jer ind. Det er ikke fordi, jeg mangler penge, kan I godt se. Jeg har 340 milliarder, og jeg får flere hundrede milliarder af til at kiste den. Det er sindssygt. Det er fuldstændig sindssygt. Men mens vi står og kigger på pets, så tænker jeg, så kan vi lige se, om vi kan få sat i gang her. Hej Mike Skov. Det var noget af en farvestrålende tøj, du har på der, var. Slap dog lige af, for næsten ondt i øjnene at kigge på det der. Ha! Hold da. Smadre os, siger vi bare sådan der. Så kan vi godt gå i gang. Jeg tror faktisk, at der var nogle af de pets. Der kom nye pets. Ja.
Udover det med hattene og nogle andre små ting, og det der med, at man kunne købe begrænset periode, kan købe de der Rainbow Pets, som jeg umiddelbart ikke ser nogen grund til at bruge 350 Robux på, så skulle der være kommet nogle nye pets. Dark Matter Pets. Ja, yeah, og det garanterer her. Nu skal vi se en gang. Jeg ved det faktisk ikke. Det står der ikke noget om. Vi kan prøve lige at købe nogle pets, og så ser vi lige, om vi får en Dark Matter. De er vist ret svære at få fat på, har jeg hørt. Og det var i hvert fald ikke en Dark Matter, det der. Det var bare en af dem, der vi har milliard millioner af. Så det er jo super fedt. Der er en spike. Og jeg tror måske... måske er det den dernede, men det er den, der hele tiden har været, som vi aldrig nogensinde har fået. Jeg har købt flere hundrede pets, og jeg har ikke fået den der sidste af de her... Men hvor kan vi få... hvor kan man få de her Dark Matter pets? Det er lidt mærkeligt. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg troede faktisk... måske... det må være her. Det må være her, man kan få dem. Og vi har jo brugt alle de Robux, vi overhovedet kan på at få så stor en chance som muligt for at få et særligt, specielt lækkert pet. Så hvis jeg ikke får noget, inden jeg har fået 10 pets, så bliver den underfløjs med sur. Ej. Jeg har ladet mig fortælle, at det hvis det er ret svært at få fat i dem. Jeg går ud fra det her. Ellers så kan det være, at jeg lige skal spørge om det inde på Discorden, om det er rigtigt sted, jeg står og køber pets, eller om jeg bare står og spilder min tid fuldstændig. Det vil være rimelig nederen. Så... jeg prøver at købe nogle pets, og prøver måske lige at undersøge, om det er her, og så er jeg tilbage igen om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen! 48 timer senere er jeg tilbage igen, og er blevet lidt klogere på det her Dark Matter pet. Fordi det er ikke et spørgsmål om, Svik, at du skal stå og købe æg, og så kommer på et eller andet tidspunkt. Det er et spørgsmål om opgradering! Ja, er det ikke bare herligt, vi elsker opgradering af pets? Det er så fedt, mand! Ah, så kan alle få Dark Matter pets, det er jo helt sindssygt! Men for at man kan få et Dark Matter Pets, så skal man have 10 Rainbow Pets af det samme. Ja, du har hørt rigtigt. 10 Rainbow Pets. Og ved I, hvad det rent faktisk betyder? Nu skal vi have lidt matematik her. For at få et Golden Pet, så skal du have 10 af det samme. Hov! Og der fik vi lige en hel masse flere penge der. Kan I se det? 469 milliarder. Der var den kiste der. Så skal du have 10 for at lave et Golden Pet. Du skal have 5 Golden Pets for at lave et Rainbow Pets. Det vil sige, at der skal du have 50 af det samme pet for at lave et Rainbow Pet. Ja. Og gæt så, hvor mange pets du skal have for at lave en Dark Matter Pet. Der skal du have 10 Rainbow Pets. Så det er 10 gange 50. Du skal altså have 500 af det samme pet, før du har et Dark Matter Pet i den. Det er altså virkelig, det er mange timer Pet Simulator Gaming. Det er helt stensikkert. Det har jeg ikke lige nu, hvor jeg skal lave den her video. Men heldigvis har jeg den altid vidunderlige, fantastiske, søde Mostrøm, som I kan se spiller herinde på serveren også lige nu. Mostrøm 44. Og Mostrøm 44 har siddet og brugt en hel lørdag, tror jeg, på at få sig et Dark Matter Pet. Så skal vi ikke prøve lige at se, hvad er statsene på sådan en bandit. En Dark Matter Spike. 8 millioner levels. 8.049.000. 500 dark spikes er der... 500 spike pets er der brugt for at kunne lave det her ind. Jeg har fået lov til lige at låne det. Jeg skal selvfølgelig have mit eget, men det kan jeg simpelthen ikke nå til den her video. Men nu har jeg igen købt en hel masse. Pets, mens jeg lige... Jeg kunne lige så godt købe en hel masse pets. Vi laver lige nogle flere gold her, yes. Bingo Bango. Okay, så kan vi nok ikke lave flere. Måske kan vi snart lave en af dem. De her Magic Fox her, dem får man ikke så mange af. Okay, jeg har ikke engang 10. Jeg mangler en. Okay, hvad med dig? Make go. Yes. Okay. Dig, du ryger seriøst ud. Man kan så ansynligt også godt... man kan sandsynligvis også lave det, at de laver levels pets. Okay, det er selvfølgelig meget fedt. Make gold. Lad os lige prøve at se. Det går rimelig hurtigt sådan her. Kan vi lave en mere? 10. Det er godt. Ja, godt, jeg har et inventory, hvor vi kan have 10 pets. Men nu tror jeg ikke, jeg har 10 pets eller noget. Vi har stadig Hannibal Junior. Min allerførste pet. Hammer er stadigvæk. Er der noget andet, vi kan lave? Nej. Vi mangler stadigvæk de der hydros derovre. Prøv lige at forestille en Dark Matter Hydro. De bliver helt sindssyge. Har vi nok til at kunne lave noget som helst? Jeg tror faktisk, vi har nok til at... lave en rainbow, har vi det? Det er da også, det der passer da heller ikke, hvad jeg sagde.
Det er 10. Er det ikke lavet om? Jeg skal have 10 gold pets for at lave et rainbow pet. Det er da lavet om. Før var det der kun 5. Det har jeg ikke. Det er lavet om, venner. Det er simpelthen lavet om. Man skal have 10. Så er det ikke 500. Kan vi lige sige 10 gange 10. Så er det 1000 pets af det samme. Eller det... Jo, det er dobbelt op. Det er 1000 pets. 1000 af det samme pets for at lave en dark matter. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er jo fuldstændig sindssygt spil. Hvad sker der for det? Åh, jeg tror virkelig, der... Jeg tror helt ærligt, at der er nogen, der sidder og udvikler det her spil, der sidder og griner en vis del ud af bukserne lige nu, fordi de tænker, ha, slap helt af, prøv lige at se. Jeg har faktisk en rainbow af dem her, men der er jo... 10, så det er lige før, jeg ikke har nok plads, bare med de her 100 pets. Prøv at tænke på, hvor mange pets, jeg skal have plads til. Åh, det er sindssygt spil. Dig, du ryger Magic Fox, du ryger også. Der, jeg gider ikke engang give den væk. Oh, det var ikke den rigtige. Det var dig. Det var Dominus Rainbow. Farvel, Dominus Rainbow. Farvel til dig. Det her, det er faktisk nogle gange, lånte jeg af Magnus, så jeg må hellere lade være med at smide dem ud. Men jeg tror ikke, han spiller det her lige i øjeblikket. Åh, men prøv. 1000 pets. Jeg håber, rent. 10 gange 10, det er 100. Gange 10, det er 1000. 1000 pets, venner, for at... Og kunne få, for at kunne få sådan en bandit frem. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud. Vi er ikke engang udsvinger. Nu må du simpelthen komme ind. Put back. Ej, det er jo helt vanvittigt. Fuldstændig. Ej, jeg skulle så meget have lavet de her rainbow pets inden opdateringen. Sådan der. Take out. Sådan der. Nu skulle vi gerne kun have et pet ude. Og den er lige der. Og den ser også mega fed ud. Dark matter pet. Du ser awesome ud. Det gør du helt stensikkert. Men der er brugt 1000 spikes på dig. 1000. Ej, det kan godt være, Mostrøm havde en hel masse i forvejen af Rainbow Pets, så det ikke var helt så besværligt. Men nej. Svig, det kommer til at tage en evighed. Men nu ved I, venner, hvordan I får jer et Dark Matter Pet. I skal have absurd mange pets af den samme slags, for at det kan lade sig gøre. Mike Skov, han står der. Han vil rigtig gerne give mig et eller andet. Men, og det er også rigtig sødt, Mike Skov, han vil trade mig et eller andet. Men jeg tager ikke imod gaver lige nu, fordi jeg har... Altså, nu må jeg klare mig selv. Jeg har fået gaver nok. Jeg må klare mig selv, og det kan jeg også godt. Så det er super sødt, I vil give mig gaver. Men jeg prøver at klare mig selv. Men Dark Matter Pet, venner. Værsgo, der har en 1000 af det samme pet. Så har I et Dark Matter Pet. Yippie. Og i virkeligheden... Så kan man sige, så er den jo altså, så er den heller ikke federe, i hvert fald ikke i den her udgave. Altså 8 millioner, det er jo super, men min Rainbow Hydra her til 5,5 millioner. Jeg ved, at de kan blive højere. Man kan også få dem op til 6,5 millioner, så er der ikke så stor forskel, venner, i forhold til, hvor mange man skal bruge. Det er jo helt sindssygt. Det er helt sindssygt, bliver jeg bare nødt til at sige. Hold da op. Forestil dig, hvis man kunne få sådan en, hvis man skal have 10 af dem her, de er altså virkelig svære at få fat i, de her Hydros. Dem kommer der ikke ret mange af. Ingen gang med alt det boost, jeg har, dem kommer der ikke ret mange af. Men forestil dig lige, hvis man skulle have sådan et Dark Matter Hydro Pet. Jeg tror, vi snakker 10, man skal nok købe 10-15.000 pets. Det er jo helt latterligt. Det er latterligt, men det er mega fedt. Og igen, tusind tak, fordi jeg må låne det. Husk at smadre like-knappen, hvis I synes, det var mega pænt af Mo, at hun lige lånte mig hendes pet, sådan så at I kunne få lov til at se det. Og ellers, jamen, så må I bare have en awesome fed dag, og så glæder jeg mig bare til, at vi ses næste gang. Hej, hej!